En sensommerdag kom en dreng gående hen ad en sti ned til en sø. Det skete for mange år siden, dengang der ikke var så mange mennesker på jorden som nu, og derfor var han helt alene. Vejret var ikke godt, men det tænkte han ikke på. Han var meget vred, fordi hans mor og far og storebror havde haft et stort skænderi. Han havde også selv været med, og det var ikke første gang. Det var derfor, han ikke bare gik på stien, han trampede afsted. Han havde en klump i halsen af raseri, men han vidste ikke, at det betød, at han var lige ved at græde. Det havde han nemlig aldrig prøvet. I hvert fald ikke så længe han kunne huske. Så han bed tænderne hårdt sammen og prøvede hele tiden at synke klumpen i halsen. Han sagde ikke en lyd. Stien snoede sig igennem en tæt kratskov. Den holdt op ved et hjørne tæt ved søbredden. Det var en meget stor sø. Så stor, at man ikke kunne se den anden side. Drengen havde aldrig været ved et hav, så det vidste han ikke noget om. Han kendte kun sin sø. Da han rundede hjørnet af stien, der hvor den holdt op lige ved søbredden, så stoppede han brat op. Han havde fået øje på noget, han aldrig havde set før. For nede ved søbredden stod der en pige, halvt ude i vandet, og trak en lille jolle op på bredden. Hun var lidt mindre end ham, men mere tæt i det. Hun havde en kort brun kofte på med bælte om livet, og i bæltet sad en kort dolk. Uden at tænke over det, mærkede drengen efter med den ene hånd, om hans egen dolk sad, som den skulle, i bælteskeden. For resten havde han aldrig brugt dolken til andet end træ og fisk. Forsigtigt satte han sig på hug, så han ikke kunne ses. Pigen trak jollen halvt op på land og strakte sig hele sin krop efter kraftanstrengelsen. Jollen var meget mindre, men også meget finere end hans egen jolle, som lå lige ved siden af. Han havde fået jollen for et år siden af sin storebror. Og selvom det var en gammel slidt jolle, så var han glad for den. Når han sejlede sin jolle, så kunne han helt selv bestemme. Det troede han i hvert fald. Jollen havde det ikke for godt, for han havde ikke passet godt på den. Pigen gik langsomt rundt om hans jolle og kiggede ned i den. Så kiggede hun op mod kratskoven og stien, men hun kunne ikke se ham. Til sidst satte hun sig ned imellem de to joller og kiggede ud over vandet. Der blev hun bare siddende, helt rolig, uden at fortrække en mine. Hun ventede. Drengen vidste ikke helt, hvad han skulle stille op. Han ventede også. Men der skete ikke noget. Og så, uden at han tænkte over det, så rejste han sig pludselig og gik raskt den korte vej ned til jollerne. Pigen hørte ham, drejede hovedet, så ham og rejste sig op. Med sin allerbedste drengestemme, stadig vred, men også lidt urolig og overrasket, så sagde han højt til hende: "Hvem er du? Hvad laver du her? Det er min sø, det er min jolle." Hun kiggede helt roligt på ham, trådte et skridt frem og trak på skuldrene. Først sagde hun ingenting. Hun kiggede op og ned af ham, og så kiggede hun direkte ind i hans øjne, uden at give slip. Hun havde blå øjne. Til sidst sagde hun alligevel noget, mens hun pegede ud over vandet. Jeg så dig derude sidste sommer. Jeg gider ikke være alene mere. Det tog lang tid at finde dig. Jeg bor derovre." Hun pegede langs søen hen over bugten mod øst til en pynt, der var så langt væk, at man næsten ikke kunne se. Drengen havde aldrig været så langt væk. Han kiggede ned i hendes jolle. Der lå et sejl og en padle i bunden sammen med en madpose. Han vidste ikke, hvad han skulle sige. Hun vendte sig om mod hans jolle. "Det er en stor jolle, du har." Han kunne kun finde ud af at nikke. Så kiggede han igen over på hendes jolle, og hun fulgte hans blik. "Jeg har lavet den sammen med min far," sagde hun tydeligt stolt. Hun kiggede på ham. "Jeg kan godt se, du er sur.
Det gør ikke noget. Skal vi sejle? Hun pegede og gik hen til hans jolle. Kom, sagde hun, og begyndte at skubbe jollen ud i vandet.